Hejsa, i den her video vil jeg give dig 3 eksempler på, hvordan du kan anvende densitetsformlen. Densitetsformlen ser du øverst. Rho, som er symbolet for densitet, er lige med masse divideret med volumen. Det er et lille m og et stort v. Så er detaljerne på plads. For det første, det mest åbenlyse, hvis du har massen og volumen, hvordan kan du så bruge formlen? Jamen, her har vi et eksempel. En Boeing 747 vejer 187.000 kg tom og har volumen på 1050 kubikmeter. Hvad er densiteten? Vi indsætter tallene, som I kan se, trykker ind på lommeregneren og får 178 kg per kubikmeter. En mindre densitet end vand, så en tom jumbojet kan flyde, i hvert fald indtil den tager vand ind. Men en meget højere densitet end luft, så en jumbojet kan ikke svæve af sig selv i hvert fald. Så det er, hvis du kender masse og volumen og skal finde densiteten, så kan du følge det her eksempel. Næste eksempel er, hvis du kender volumen og du kender densiteten, men gerne vil finde massen. Hvordan gør du så det? Der skal du lave om i formlen først. Det er det, vi gør her. Vi starter med densitetsformlen. Så ganger jeg med volumen på begge sider. Så får jeg den her formel. Volumen gange densiteten er lige med massen. Så er den klar til at bruge. Så kan jeg sætte ind. Volumen, det er 80 liter. Densiteten i det tilfælde er 0,99 kg per liter. Det er et menneske med luft i lungerne, som ligger og flyder i overfladen. Og det her menneske, hvis det fylder 80 liter, vil altså veje 79,2 kg. Så et menneske har f.eks. en markant højere densitet end en Boeing 747. Men en Boeing 747 vejer selvfølgelig meget mere end et menneske. Så her kan vi se forskellen på densitet og masse. Så en Boeing 747 har nemmere ved at flyde i vand, end et menneske har. Tredje eksempel. Hvis du kender massen, og du kender densiteten, men du gerne vil finde volumen, hvordan gør du så? Jamen, så er der lige 2 trin. Vi starter med densitetsformlen. Ganger med volumen på begge sider. Får vi den formel, vi havde før. Volumen gange densitet er lige med masse. Men det er jo volumen, vi gerne vil have, så nu skal jeg dividere med densiteten på begge sider af lighedstegnet, for at isolere volumen. Det har jeg gjort her. Så her har jeg en formel, der er klar til brug. Og nu kan jeg indsætte tallene. Jeg indsætter massen, men læg lige mærke til, at jeg laver kilogram om til gram. Kilo betyder 1000. 1000 det er 10 i tredje potens. Så i stedet for kilo skriver jeg gange 10 i tredje, og så har jeg lavet enheden om til gram. Hvorfor gør jeg det? Fordi i densiteten bruger jeg også enheden gram. Og det er vigtigt, at enhederne passer sammen, ellers så er det svært at vide, hvilken enhed vi får ud af det. Nu vil gram gå ud med gram, og vi har kubikcentimeter tilbage. Så den her, det er en standard guldbar, det her. Den fylder altså 1334 kubikcentimeter. Men en kubikcentimeter er det samme som en milliliter. Et mål, som flere måske kender fra, når de står hjemme i køkkenet og følger en opskrift. Og mille betyder en tusindedel, så det er også 1,3 liter cirka. Ikke? Så det er 1,3 liter mælk. Så meget fylder en standard guldbar. Men den vejer meget mere, fordi dens densitet er stor. Så nu har du 3 forskellige måder, du kan regne med densitetsformlen.